det er utroligt tyndt, og at man simpelthen ikke kan se det. Jeg føler, at det er, som om jeg ikke har noget på. Kirsten har prøvet revolutionerende tyndt bind Always Ultra. Stort andet var min skepsis, ikke? End at jeg følte, at det var så meget tyndere, og så i forhold til at bruge det, var det bare den kæmpe overraskelse. Jeg føler mig meget tørre og meget renere. Always Ultra er tyndere end de fleste almindelige bind, og har den specielle Dry Weave-overflade. Modsat almindelige bind hjælper Dry Weave-overfladen og ultrakernen med at låse det flydende inde, så overfladen føles renere og mere tør. Prøv det. Prøv det, fordi det er utroligt, utroligt godt. Always. En renere og tørre fornemmelse.